Klar? Ja, den er klar. Klar, Camilla. Godt. Og jeg skal lige... Camilla, så danser vi sammen, ikke også? Den der, vi hørte på videoen her. Bro, Camilla, klokken ringer 11. Kejseren står på sit høje hvide stok. Så hvidt som et krig, så sort som et krig. Du må gerne synge med, Camilla. Far, krigsmanden døden skal du vide. Den som kommer allersidst skal i den sorte gryde. Første gang så vipse må gå, anden gang må kredsen slå i pik. Anden gang så tager de ham, og kredsen går rundt i pikken. Kredsen har krykker, han må aldrig gå i stykker. Kredsen har en kryg, han skal ud og have et rundt stykke. Stopper. Ja. Se sådan her. Se, kan vi gøre sådan her. Ej, ned. Nej, det skal jeg. Se sådan her. Jeg skal bukserne ned. Se sådan her. Er du klar? Det må jeg sgu ikke. Det må jeg ikke gøre. Nej. Her.